Buster! Kan vide, hvad Buster og Digger laver? Nej, hvem har malet det? Jeg kan næsten gætte, at de har lyst til is, hva? Digger, det kalder jeg en kæmpe isvaffel. Øj, se, der kommer isbilen Iggy. Buster og Digger vil have Iggy til at hjælpe dem med at lave kæmpe isen. Lad os nu se. Åh, kirsebær. Mmm, det er en super lækker smag. Den tager vi. Wow, se lige al den is. Godt, nu skal vi bruge en blå is. Blåbær. Perfekt! Åh, hvor ser den lækker ud, Buster. Okay, så gælder det gul. Banan. Ja, godt valg. Vil du have mere? Okay, men så må det også blive den sidste smag. Ellers bliver den for stor. Så bliver det æble. Den her is kommer bare til at smage så godt. En sidste anstrengelse, Iggy. Pas på, isen er vakkelvogn. Hold den stille og roligt, Digger. Robin kommer for at hente Scout, så hun kan se, hvad Buster og Digger har lavet som hendes fødselsdagsoverraskelse. Følg efter Robin, Scout. Tillykke med fødselsdagen, Scout. Det er den største is, jeg nogensinde har set. Åh nej, Digger. Pas på, Scout. Der var det nær gået galt. Pus lyset ud, Scout. Så er det bare om at gå ombord i isen. Mmm, lækkert.